Hvor helvede Steffen, er du helt deroppe nu? Jamen der var I for. Har du overhovedet ikke holdt øje med maden, vi har bødt? Jeg bare kører, I stod stille herhenne. For jeg var nemlig inde på mærket, I stod stille her i cirka 10 sekunder. Så tænkte jeg, så holder I nok der. Så kører jeg herhen, så er I hen i den anden ende af mærket. Vi kommer lige om lidt, det kan vi køre hurtigt. Hvad fanden er jeg kørt forbi dig, Kasper? Hvem ved? Nej, åh shit. Ingen ved det, alle taler om det, Steffen. Mhm. Aha. Det gik ikke særlig godt, det der. Vent! Wow! Hej! Den trailer, den trailer! Den trailer! Tag den, tag den, tag den! Jeg er på vej. Åh, så stærk, mand! Han turbo i den. Turbofjulstrækker. Turbotrailer. Hej, stopper ham. Du kører alligevel hurtigere end mig, selvom din bil den er fuldstændig smadret. Årh! Oh. Hvad kan man med den træner? Det får du at se, hej, stoppe ham. Ja. Prøv lige vent, vent med at køre. Vi gør heller ikke, jeg tæver ham bare. Skal op. Stil jer op i traileren begge to. I will give you a ride for your lifetime. Men der er stadigvæk alle mulige ting i traileren. Yay! Så uanset hvad jeg gør, så vælter I ikke. Hvad er det? Nej, men det er fordi, du skal lige have de ting ud først, der er inde i. Åh, Mark ligger mig derovre. Hallo? Uzi hvad? Uzi hvad? Døde han? Dør. Shit. Ja, god idé. Dør man ikke. Døde du? Ja. Det er fordi, der var noget i træneren. Mark, der ligger en trillebør her. Kan du ikke se? Jeg er ved at bakke med drejler. Så er jeg klar. Tak. Nu har jeg tændt den. Tak for det. Yay, nu virker det. Hvad sker der? Nej! Nå! Hvad så børn? Er I snart færdig med at lege derovre? Kan I så holde op? Ja, I så hold op med det, Pjat. Ej. Ja, vi røg ud af den. Okay, vi stopper nu. Please. Ja. Please. Hey! Hey! Og kører. Åh, jeg røg ikke ud. Ikke endnu. Jeg er med endnu. Jamen, du glitcher for mig. Sådan her skal man bakke med trailer. Selvfølgelig. Baglys, det behøver man ikke. Kan du ikke komme ind i garage, den bil her egentlig? Nej. Så ryger traileren af. Nå. Wow, der flot op i luften. Nu er vundet. BIV! Åh, jeg dør, jeg dør, jeg dør. Fuck, var det godt, mand. Kasper. Hvor fanden er Mark henne? Kasper, prøv lige at høre. Ja, ja, ja. Når du kører op af en bakke, ikke? Så den der står bagerst på traileren, han flyver 20.000 meter op i luften. Det skal vi finde. Har du filmet det? Ja. Fedt, mand. Spørg. Hej, ja det er hey, hold op, Kasper, brems! Jeg kan bremse alt, hvad jeg kan. Åh, Kasper, stop! Ja, det hjælper dig helt sikkert lige at sparke på dækket. Fuck dig, dæk. Hvis du står deromme, så vælter du. Told ya. Oh. I skal ikke stå der og slå. Hallo, drenge. Jeg kan slet ikke slå dig. Er klar? Der skal bare mere fart på. Du skal mere fart. Ah. Hvorfor er det min her står og sparker ned i traileren? Det er meningen, du skal slå. Hvor er du henne? Ah, Kasper! Jeg er foran dig nu. Så du ikke, jeg var foran dig? Jo.
Åh, lad nu være. Nej! Åh, jeg kom klemme! Jeg ligger under traileren nu. Jeg ligger over i traileren med mig. Hvad rejser du nu op, Steffen? Jeg er død! Seriøst? Hvad skete der nu? Downloading? Nej, men det er fordi, du kom til at gå ud af den, eller falde ud af den. Der er sådan en capture her. Kasper, skal lige køre lidt fremad. Sådan der. Mark han smuttede sgu ud af banen. Nej, han er der igen. Ja, men det er fordi, prøv at kigge, der er sådan en cirkel der. Ja, nu gjorde jeg det. For helvede, Kasper. Ja, for fanden laver du? Hvad laver I? Jamen Kasper, prøv at høre, der er sådan en cirkel. Lige der, hvor du bakker ind i to. Der er sgu ikke nogen cirkel. Nej, men det er der ved os, det er fordi, du ikke er nok level. Ja, din lille taber. Du er fyldt med lort igen, din... Nej, den er ej. Det er den med mig. Ja, den skal nok ned og tømme sig. Ja, den er også fyldt med lort med mig. Så får vi lige noget fart på. Nej. Det virker bare ikke, når der er noget ind i den. Der er ikke noget ind i traileren. Jo, der er. Det er der for os. Jeg tømmer den lige så. Ja. Rundtjubber, kom her. Det er sådan. Hvad? Jeg skal lige prøve noget med dit hoved. What the fuck? Det skal jeg faktisk ikke. Åh! Den er tom. Men den sidder skæv på. Den kører skæv, mens du kører lige. Jeg kan overhovedet ikke dreje. Hey, back. Wow. Jeg gør den stadigvæk. Du kører lige, og den kører skæv. Det trækker mig helt vildt til venstre. Lige det, du drejer sig lidt mere vejens vej. Det bliver ingen hjul at skæve. Det er lige meget. Jeg blev bare stående i traileren. Prøv, traileren den er helt smadret nu. Den er sort. Fuck, hvor er det under i traileren, den er helt grå. Ja, den er også for vej, den er brændt. Ja, det ligner, den er brændt. I wanna play with that police. Whoop, whoop, the town of the police. Whoop, whoop. En død tank. Nej. Ja. Absolut ikke. Jeg vil gerne med. Skønne. Ja. Skønne. Ja. Hvorfor sidder lige en tankstøvn derovre? Åh, shit. Er det dårligt herovre? Står heroppe. Stop på en nærmere! What? Stop på en dog i top! Jeg kigger på det snede! Nu er jeg ikke kommet helt op! Ah, Kasper! Ah, der er en politimand, der har taget en normal bil. Ja, der er så. Nej! Jeg kan bare lige se, at jeg ramte den. Du står deroppe. Jeg kan godt se dig. Du kan ikke se mig. Jo. Du kan ikke se mig. Skal jeg skyde dig? Nej, jeg skyder dig så, hvis du skyder mig. Okay, jeg skal nok lige være. Hey Steffen. Ja. Hej. Hej. Så kommer politibil imod, manden i civilbil imod. Ej, dejlige tre stjerner. Altid ønsket mig. Jeg kan godt gøre af med din lidelse så hurtigt, skal jeg. Jeg har en idé. Jeg skyder lige nogle granater ude på. Kom nu. Ej. Please! Not enough. Now we. Vi ses, verden. Nooooo!